Men det at skrive et digt, altså der tænker jeg først og fremmest, at det er på et eller andet tidspunkt, så skal det være skrevet i hånden, i hvert fald langt de fleste digte. Fordi at det viser også noget omkring det fysiske i det, altså at det er et rum, der opstår. Altså det er så tydeligt, når hånden bliver sat med papir ned på hånden med blyant ned på papiret, at det på en eller anden måde skaber et nyt rum. Altså digtning er i det hele taget rum, det er forskellige rum, det er lyse og det er mørke rum. Og i et rum, der er man tit et selskab med andre mennesker. Og der kan jeg godt lide, når jeg er sammen med andre mennesker i et selskab, og lægge mærke til, hvordan lyset falder ind på en væg, hvordan det opstår, hvordan skyggerne de falder. Ja, det er for mig, der er skygger og lys, det er skrift. Det er noget, der bliver skrevet ned. Og der kan man sige, tit og ofte, der skriver jeg bare løs. Altså, jeg er ikke bevidst omkring digte, der skal bare skrives ned. Noget skal skrives ned. Og, men alligevel, så er det jo et stykke papir, det er få linjer, der skal byttes rundt på. Og på den måde er jeg sådan meget bevidst omkring, hvordan det bliver konstrueret, hvordan det opstår. Og det er jo billede på billede på billede, og igennem det opstår fortællingen. Altså på den måde er billederne fortællingen på en eller anden måde. Og det synes jeg er et ekstremt spændende rum, for det er også noget omkring miljø og omgivelser, det man er en del af, og det som man skriver ned. For at vende tilbage til den her metafor omkring huset, digtet som et hus, jamen så vokser digtet ud af huset, ud af alle hjørner, ud af vinduet. Der vil jeg blot sige, at inde i mig, der finder du alt, før billederne kommer til syne. Og det er også det at skrive ned på et stykke papirark, det kan også være andre materialer. Jeg synes, jeg er meget bevidst omkring digt som et værk. Digt bliver skrevet efter digt, og det bliver til et værk. Men også lige så meget, hvad er et værk? Det kan for eksempel også være et digt, der hænger på en husmur, for eksempel. Kære by, jeg vil fortælle om husenes mellemrum, og den måde vinduerne er uden for alting. Kender du noget til det? Og kender du til den måde bydelene er trukket på en snor gennem bevidstheden, og den måde grupper af mennesker opstår i en dialog på kanten af et område? Jeg er nemlig ikke sikker på, at du gør, for nogle gange er lynlåsen i din frakke en nedlynet motorvej, og du vender ryggen til. Du kaster frakken fra dig, springer i vandet og svømmer væk. Det glinsende i dit lange, våde hår er lyset fra nattens oplyste rum. På hjørnet ud til hovedvejen, hvor det forsømte hus uden vinduer lå før, er der blevet opstillet en bod, hvor husenes mellemrum og deres minder sælges til besøgende. Og var det virkelig din ukendte bror, eller var det bare dig, jeg så i øjnene der? Kærlig hilsen, et hus.